Normalt ser man ikke både pølser, pomfritter og sovs til pølsemix i vandkanten i Falsled. Men i dag, på fars dag, var en undtagelse. Og jeg slet ikke får lov til at smage den. Nej. Det er jo blødløg, stegt bacon, sort peber, sjadike, masser af tomat, og så er der rabarber og friske jordbær i. Og det er... Det smager sgu godt. Ja, det smager, ja, det smager virkelig godt. Min mand og hans svoger, Christian og Frederik, de har virkelig pladet mig for pølsemix til det. Okay, fars dag, det skal de sgu have. Og indehaveren havde brug for hjælp. Og så har vi i dagens anledning en ægte, vaskeægte og uddannet kok. Han hedder Brian Madsen. For det var ikke en hvilken som helst pølsemix, de sultne fædre kunne få i vandkanten. Helene, jeg vil gerne have, at du gør klar nu. Dagens hovedret var nemlig smadermandens pølsemix, og den kunne man jo ikke servere uden en smadermand. Meget må man lige bande på fjernsyn. Åh, for fanden, sådan en lille pøls der. Man giver kraftigt, man ikke har spist en lille pøls. Kun det bedste er godt nok på fars dag, så der skulle ikke mangle noget. Fars dag er jo vigtigt, ligesom mors dag og alt muligt andet, fordi det er hyggeligt. Og det er simpelthen bare hyggeligt at sige, jeg elsker dig skat, jeg elsker dig far, jeg elsker dig mor, og give dem en lille opmærksomhed af en eller anden art. Og så er det jo en relativt god anledning til at lave en lille gimmick og et stunt og en event, og sådan nogle ting kan jeg godt lide. Så derfor lavede vi det her i dag. Og vandkantens gimmick blev det også taget varmt imod. Vi vandt. Af både Yvonne og hendes familie. Yvonne! Jeg har både min hustru med, og så har jeg min kone nummer to med. Det er min bil, der holdt om bagved. Hun hedder faktisk Yvonne. Smadermandens pølsemix var et hit ved gæsterne. Og, det er jo fantastisk at prøve at komme ind og se sådan en pølsemix, der ser sådan ud. Og det smager dejligt. Ja. Jeg gør det. Og så havde vi hørt, at der skulle være nogle vældig gode råvarer og nogle gode pølser hernede. Så derfor kom vi herned, og så får far min far. Nu er det fars dag. Og derfor fik både Stine og smadermanden Brian pludselig travlt. Men folk er glade, de kan godt lide det, siger de i hvert fald. Og vi er travlt, og klokken er 13.45. Og vi hygger os. Og vi har udsolgt klokken 15, tror jeg. Ja. Så sådan går det, men vi løber hurtigt. Ja. Vi har ikke tid til at stå her mere. Vi løber. Vi løber. Hej hej. Tak for i dag.